Hej og velkommen til skønhedsvideoer med modemagasinet N. Mit navn er Mia Due, jeg er skønhedsskribent og make-up-artist her på magasinet. I dag vil vi guide dig til det helt perfekte nytårslook, og det er altså det look, som jeg sidder og har lige nu. Så det består af nogle dramatiske smoky eyes med kunstige vipper, og så har vi en hud med den helt perfekte glød. Inden jeg går i gang med mit festlook og altså går i gang med øjenskyggen på mine øjne, så vil jeg bruge en øjenskygge primer, og den er fra Urban Decay. Og primeren kommer altså i sådan en her lille påføringspensel, som jeg bare dupper på øjenlågene. Så kan jeg gå videre til min øjenskygge, og der bruger jeg den her fine palette fra Isadora, og den er altså rigtig god, fordi der er en masse flotte naturfarver og en masse glitter og glimmer til festlige occasions. Først og fremmest så vælger jeg at bruge en hudfarve naturbase, og der vælger jeg den lyseste her og putter på min øjenlåg. Når det er gjort, så går jeg videre på paletten, hvor jeg bruger den tredje mørkeste. Og den bruger jeg i udhulingen af mit øje og kører ned til selve min øjenlågs kant for at skabe en trekant, som jeg derefter fylder ud. Når du har fyldt dit øjenlåg ud, så kan du også vælge at putte lidt af den samme farve under dine øjne for at indramme og skabe et mere dramatisk look. Når du har fyldt dit mørke øjenskygge ud, så går jeg ind og bruger en blendebørste, som der er ingen øjenskygge på, og den går jeg altså ind og blender rundt om øjnene for at undgå rå kanter og overflader, og derved få min øjenskygge til at se finere og mere naturlig ud. Til sidst vil jeg gerne have lidt glitter på øjnene, da det jo er et nytårslook, så derfor går jeg ind og tager en af de mere glitrende farver, stadig i naturenden, for at påføre på hele øjenlåget. Nu har jeg lagt øjenskyggen, og så vil jeg gå videre til nogle kunstige vipper, simpelthen fordi vi skal jo have et dramatisk look nu til nytår, og der må vi godt gå all in på fest. Nogle vipper, jeg virkelig godt kan lide at bruge, det er fra Doss Lashes, og de her de hedder Monroe, og det er altså nogle utrolig bløde vipper, fordi de er lavet af falsk minkhår, og derfor føles mere naturlige og mere realistiske at se på. Så det jeg gør, det er, at jeg holder mine vipper med pincetten, mens jeg påfører en lim, som jeg lige lader sidde i 10 sekunder cirka. Så det nemmeste det er, hvis du kigger nedad i spejlet, så kan du bedre se, hvor du påfører dine lashes. Og her er det altså rigtig vigtigt, at du sørger for at skubbe hele linjen af de kunstige vipper ned til dine egne, så der ikke er et hul imellem. Og igen, mens limen tørrer, så bare sørg for at flytte rundt på den, indtil du har den, hvor du gerne vil have den. Så for at få mine egne vipper til at blende sammen med de kunstige, vælger jeg at bruge den her mascara fra L'Oreal, som altså både giver volumen, men også giver mig lange, fine vipper, så jeg undgår, at vipperne klumper. Så nu er øjnene altså dramatiske og virkelig festlige at se på. Så det sidste jeg vil bruge, det er egentlig blot en highlighter på min hud for at skabe en glød på en måske lidt trist vinterhud. Jeg vælger altså at bruge denne fine palette fra Becca, som har nogle utrolig smukke champagnefarvede highlighters. Jeg vælger at bruge på det øverste af mine kindben, og så har de altså nogle rigtig fine rødlige og pink nuancer inden for blushes.
Så det her var altså vores bud på et nytårslook fra redaktionen og til alle jer. Så vi håber selvfølgelig, I kan bruge det til inspiration, når I hopper ind i det nye år i morgen. Du vil finde link og priser på produkterne, jeg bruger i videoen, samt finde guides til andre tutorials inde i artiklen. I det nye år vil der komme masser af nye guides til, hvordan du både kan style dit hår og lægge en makeup eller passe på din hud. Så husk endelig at se med og have et rigtig dejligt nytår.